Ikke kvindespøgelse. Oh. Are you in the toilet? Are you taking a shit? Fuck! I det, hvad med, vi skal lige have toilet kamera. Ja, det kom der. Er den på vej ned, er den hen til trappen? Ja. Fedt, så kan du måske nå at få et billede af den. Åh, hvad er trappen? Hvad er det den der? Jeg ved ikke. Ja, den kommer. Der kommer de. Ja, den går efter kendt. Jeg gør den i hvert fald, fordi den gik videre. Jeg nåede... Holy crap, den var rimelig hurtig. Ja. Det er ikke en chat. Nej, det er det ikke. Det var en anden dame i hvert fald, så vi havde ret. Det var en kvinde. Næsten derhen, altså bag sofaen. Hvad har vi? Vi har spirit box og freezing. En wrath en mere eller en demon. Ej, for helvede, lad være med det. Så skal vi have ghostwriting. Hvis en mere, så skal vi have ghost dog. Og så håber jeg, at Kjell når at gemme sig. Og ellers fingeraftryk. Det siger jeg også. Der er noget ovenpå, kan jeg se. Pis, jeg døde sgu. Døde du? Den er nedenunder? Ja. Den var hurtig. Ej, en hel. Tog den her ned, eller? Den er, vi har nemlig med 5'er, den er i gang. Åh, hvilket er strudsersaks, mand. Lige da jeg har sat bogen, man, så spawner den bare foran mig. Cykeltur. Vi har sgu da nemlig med 5'er. Grineren. Vi har også freezing. Åh, fantastisk. Åh, prøv lige an. Hvad så jeg lige? Jo, der er sgu da fingerprints her. På ruden. Det var... bag patienterne. Ja. What the F? Da vi kiggede sko lige før, der var der ikke noget. Wow. Ja. Yeah. Det gjorde du også. Jeps. What the F? Hvor er den? Der. Haps. Nå, det gør jeg. Grineren. Wow! Lige bag dig. What the f***? Den viste sig lige for mig. Kunne du billede af den? Nej, desværre, fordi jeg havde ikke kamera, og så var den rigtig hurtig med at forsvinde igen. Den er fandme herinde, tror jeg. Der er en åben låg der. Ja. Her er jo. What the f***? Okay, vi har en spilboks her. Shit, mand. Hold da jo. Okay, vi har en spilboks. Hvor bort? Ja, tak da. Where are you? Where are you? Where are you? Er du død? Ja, yeah, det er den også. Where are you? Pusse lyset. How old are you? Den er der. For dig. Den er lige her i gangen. Okay. Tog du et billede af den? Masser. Kom her, lille pige. Ej, det er den samme igen som sidst næsten. Bare ikke... bare det er ikke en skygge den her gang. Where are you? Fuck, det er nøjeren, det der Quasimodo der, mand. Are you old? Are you young? Nu tænder den lys. Men der står en lille piv i gangen. Ja. Yeah. Hun er godt nok nasty, hende der. Ja, specielt med de tænder der. Ja. Lad mig komme ud. Hvem har lukket døren ind? Det kan jeg ikke. Skal jeg åbne den? Nej, det er hun. Det er hun, der lukker den der. Nej. Jeg er herude, fordi hun kaster med ting her. Okay. Hold dig jo. Hvor meget kaster. Ikke en skid. Nej, vel? Niks. Prøv lige med MF'eren. Det kunne have været en chat. Ups, vi har en MF'er. Det er en chat. Super. Jeg smider fingeraftrykken så. Altid. Jeg er nødt til at se, om den kommer til dig igen. Du laver pis på mig, den er lige herude foran. Where are you? Ja. Jeg hører skridt to gange nu. Oh
where are you? Yes. Ja, yes. Det kan vi godt sige. Yes, fuck, du er der gris der, mand. What the f***? Jeg går lige ind til tænderboksen. Og igen mig, der bliver et. Ja. Nej, nej. Gud, jeg skulle lige til at sige, at man lavede et eller andet. What the f***? Svandt herude på bordet. Hvad skete der? Den kom frem et eller andet sted, men jeg kunne ikke se, hvor den kom frem henne. Hmm. Og jo. Håbte den ikke lige selv? Ja. Det er meget muligt. Jeg synes ikke, at den selv er åben. Jo, deroppe er der. Til at der er åben. Og hernede også. Ej, nej. Nu er der over det hele. Det var der altså ikke, da den startede. Are you in here? Yes. Are you in here? Måske her. Where are you? Åh, ej. Jeg synes ikke lige, du skulle være herinde. Nej, vel? Ah, fuck i helvede. Vi har en femmer. Okay. Hvad så? What the f? Igen nu. Den kommer ikke frem. Pis. Jeg var for langsom. Men jeg tror måske, den over igen til gangen. Ej. Jeg med noget herover. Ja. What the f? Ja, tak. Okay. Vi prøver at smide bogen der, så. Det er godt nok, når det selvfølgelig er lunger.